Flere er blevet opmærksom på, at der er et tilstand, der hedder rectus diastase, eller delte mavemuskler. Og rigtig mange ved, at man kan gøre rigtig meget ved det efter endt graviditet, hvis man genoptræner dem korrekt med de rigtige redskaber. Færre ved dog, at man faktisk kan gøre rigtig meget, mens man er gravid og maven vokser. Når vi træner forebyggende med gravide klienter, så er ikke formålet nødvendigvis at samle de delte mavemusklerne, selvom nogen faktisk kan. Men her handler det om at holde delingen af mavemusklerne så lille som muligt, og at bindevævet holdes så sundt og stærkt som muligt. Det vi også vil, det er at holde kontakten til vores indre støttesystem, altså vores core, i så god kontakt som muligt. Og her handler det både om bækkenbundsmuskulatur og den indre dybe mave- og rygmuskel. Når vi kan det, så går vi igennem graviditeten med meget mindre komplikationer i bevægeapparatet. Og her kan det være gener fra bækkenet, for eksempel bækkenløsning. Det kan være gener, som mange får i ryggen eller nakke og skulder, som tegn på overbelastning. Det vi også kan gøre her, det er, at vi kan forberede kroppen godt før selve fødslen. Og genoptræningen efter endt fødsel, den går oftest meget hurtigere og bliver nemmere. Det gravide, vi har i forløb, er måske gravide med sit andet eller tredje barn, og har allerede en deling i sine mavemuskler. Men det vilde er, at man faktisk kan samle delte mavemuskler i høj grad, selv om maven vokser. Det viser både studier fra Columbia University, og ja, det har jeg selv oplevet på min egen krop, når jeg var gravid med Luca. Og vi ser det også, hver gang vi har gravide klienter i forløb. Fordi vi mange gange ikke får samlet det her mavemuskler, får genoptrænet maven godt efter en endt graviditet og bliver gravid igen, så ender det ofte med, at vores deling bliver større og større, og bindevæv bliver mere og mere svækket efter flere graviditeter. Og det her svækker vores krop, fordi vores kår bliver meget svækket. Og leder mange gange til overbelastningsskader. Men der kan vi altså gøre noget ved, for faktisk så burde det være omvendt. Vi burde jo blive stærkere efter graviditeten. For her er vi gravid anden og tredje gang, så har vi jo andre børn, som vi måske skal ligefrem slæbe omkring på. Men vi har det jo alle forskelligt løb af graviditeten. Nogle har det super godt og masser med energi, og andre har det ikke. Her er vi rigtig gode til at gå meget højt op i at tilpasse programmet, så det passer netop dig, hvordan du end har det. Hvornår kan man så starte med at genoptræne i løbet af en graviditet? Jamen faktisk når som helst. Vores tilgang til den gravide klient, det er, at alt er bedre end ingenting, hvis man har de rigtige redskaber. Og meget lidt kan faktisk gøre stor forskel. Hvis du har spørgsmål om forløb i forhold til gravide, i forhold til din situation, så er du meget velkommen til at skrive eller ringe til os. Vi vil glæde os til at hjælpe dig.